Hvad red de nu? 64, et eller andet i begge to. Jeg har sagt til mig, hun må snyde lidt med hjørnerne med husløn. Ja. Men hellere at hun gør det, Ja, så. end at han selv gør det. Ja. Altså, fuck det hjørne, altså. Ja. Så hellere, at der står som kommentar, at kom bedre ud i hjørnerne. End at vi risikerer, at trykker helt ned. Nej, vi har indkasseret både 2, 3 og 4 taler i dag. Og lyt på. Nej. Gud, er der blomsterkummer? Nå, så tror jeg bare, jeg blev bange. Og han blev bare ved et lille lort der. Han blev ved med at springe over i det hjørne derovre. Bandit. Det har han bare lige sat sig for. Sådan skulle det være. Ja. Men alligevel så hende, der vandt, havde kun 3 point mere end Emma. Ja. Til gengæld har hun fået 2 8-taller. Ja, ja. Godt komme igen. Ja. Det er sgu meget godt reddet. Og han går fint der. Ja. Super. Det er det, man skal lige kunne bruge deres tænding der. Ja. Og det er jo rigtig synd, at han bliver så hurtigt bange for alting. Fordi når han går, så går han jo faktisk okay. Altså. Så jeg synes, det er synd det andet. Hun har været forbi der, jeg ved ikke hvor mange gange. Altså en bandit. Han har nok fået en times opvarmning. Jamen, simpelthen for at køre ham træt, så han ikke har mentalt overskud til at blive bange.